Bjarne! Bjarne, kom ikke ind. Godt, vi skal spille Afro-quiz. Velkommen til, Bjarne. Tak. Jeg ville nu godt lige have haft lidt mere forberedelsestid. Det bliver der ikke tid til. Nu skal jeg forklare reglerne. Vi skal nemlig spille Afro-quiz. Og det er som følger. Her har jeg et billede af tre nære, og de er alle sammen med afro. Det du skal gøre nu i quizzen, det er, at du skal gætte, hvor langt går deres hoved egentlig op i afroen. Det er din opgave. Du må gætte helt op til 3 cm forkert. Præmien, du kan vinde, det er at høre en lydoptagelse fra ham for rene over for pengene, Henrik Dahls Polterappen. Okay, men hvis du vil være klar, så synes jeg, at vi skal sige, værsgo at gætte i afro-quizzen. Lidt mere forberedelsestid, men... Det er nu. Hvorhen? Dertil? Ja. Desværre, hvor er det langt fra. Jeg kan mærke, at det er 2 fingerspredder fra. Vi tager 2'eren. Dertil. Nej, hvor det går dårligt, Bjarne Goldbæk. Vi tager den sidste, du kan nå det endnu. Hvis vi trækker lidt fra, jeg kan godt lide dig. Kom så. Kom så. Dertil. Det var faktisk helt præcis, Bjarne. Tillykke med det. Og ved du hvad, jeg er faktisk godt som en lille kadong. Kadong til dig. Vil jeg godt give dig præmien, nemlig lydoptagelsen af Henrik Dahl fra Ren Over for Penges Polterappen. Prøv lyt. Giv mig mit tøj tilbage. Dejlig præmie. Tillykke med det, Bjarne. Tak skal du have. Rigtigt.